Vi har selvfølgelig valgt et beat, det siger sig selv. Du kan allerede skrue over til de 25 sekunder, så kører vi derfra. Okay. Du kender mig fra fucking valsen. To spark i skridtet og bliv langt om halsen. For du kender, når du går til de to snorne. Du mærker, du er smerte mellem lårene. Vi snakker World Trade Center. Det er 11. september. Du ligner en blanding mellem lort og Tommy Kenter. Vi rapper hårdt som en tager. Den her battle er med slet ikke færre. Super, pas nu på, du er stor og du er slap. 679 kammer fedt i rap. Caroline Jensen, du er en temmelig fræk. Hvad siger du til at komme hjem og se mit dynebetræk? Jeg river dig rundt, du siger at det gør ondt. Men tro mig, det siges, at det er sundt. Det er næste i ånd, når du tvinges til at bruge endet i din hånd. Jeg kan ikke spille synthesizer, ligegyldigt når jeg er en womanizer. Spørg selv din søde veninde, hun har efterhånden lært Kaldes pik at kende. Og Cooper, det kan godt være, jeg er lidt poppet, men hvad med din musik? Er dette latterligt? Det er en kompensation for din lille pik. Og Cooper, tag dine øjne, og hvad med dine læber? Vi skulle jo nødt se, at I fans ser du flæber. Sæt dig ned, få lidt balance. Det kan være i runde 2, at du får din revanche.